Salam alaikum, hej og velkommen. Vi skal læse videre i Koranen. Vi kommer til en ny kapitel, som hedder Surat al-Qasas, og på dansk Beretningernes kapitel, eller Historiernes kapitel, kan man også godt kalde det. Den begynder sådan her. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allah den nøjes den barmhjertiges navn. Ta sin mim. Ta sin mim. Tilka ayatul kitab al-mubin. Det er den klare bogs vers. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil-haq. Liqawmin yu'minun. Vi forelæser dig af Moses og Faraos historie i overensstemmelse med sandheden, en nyttig beretning for et folk, som vil tro. Inna fir'auna ala fil ardi, wa ja'ala ahlaha shi'an, yastad'ifu ta'ifatan minhum, yudhabbihu abna'ahum, wa yastahyi nisa'ahum, innahu kana min al-mufsidin. Sandelig, Farao opførte sig hovmodigt i landet, og splittede des folk i partier. Han søgte at svække en del af dem, i det han dræbte deres sønner, og lod deres kvinder leve. Han var visselig en af dem, der stifter ufred. وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. Men vi ønskede at skænke vores nåde til dem, der var agtet ringe i landet, og at gøre dem til ledere og gøre dem til arvinger af vor nåde. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Og vi ønskede at grundfeste dem på jorden og at vise Farao og Haman og deres herskere det, som de frygtede fra dem. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إن ردوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Og vi åbenbarer til Moses mor. Am ham, men når du frygter for ham, så sæt ham i floden, og frygt ikke og sørg ikke, til vi vil bringe ham tilbage til dig og gøre ham til et sendebud. Det var det på gensyn.